allerførste omgang var det, fordi jeg fik en, eller havde en søn, der blev psykisk syg. Så skulle jeg selv til at have noget lærdom om det, og da jeg egentlig begyndte at få noget lærdom om det, så synes jeg, det var et rigtig godt argument for at så gå ind og blive aktiv i bedre psykiatri. Og ja, det har jeg så gjort næsten 11 år nu.